tidligere på RC. Jeg håber virkelig, at det der det er barndommens klip af dig selv, i stedet for bare klip af random børn, du ser på. Okay, det der ansigt, man lige giver sit offer, før man penetrerer dem, hjælper overhovedet ikke på det, jeg sagde. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lorde Dupuisen, bringer en ny episode af kendte YouTubers showet, hvor jeg laver show med danske YouTubers videoer, som I ikke skal tage seriøst. I dag, der kigger vi nærmere på Antons nye musikvideo, Ringer. Jeg elsker virkelig røgeffekterne i hans video. Jeg vil ønske, at jeg kunne have haft røgeffekter i min natklub, som jeg lige har købt i GTA Online. Men det ville have kostet mig næsten $500,000! Men det er lige meget, fordi jeg har sat entréen til $100, så jeg skal hurtigt nok fortjene de penge. Men er der overhovedet nogen, der kommer ind? Vildt, som det lyder, så ja. Hvad kunne jeg have i klubben i stedet for? Nej, Guldborg! Har du soda streamet i din hjerne, eller hvad? Hvis vi vender tilbage til musikvideoen, så vil vi se, at Anton han er høj på stoffer. Men tilsyneladende, så er han i stand til at meditere. Så der er vist en, der ikke har rådet nok, hva' Anton? Kom i gang! Er der stemning hos seerne, at Anton han skal have rådet noget mere has? Ja. Ja, det tænkte jeg nok. Her, der ser vi Anton ringe desperat efter hans mor. Fordi, hvor er der langt ned! Jeg er faktisk virkelig imponeret over lyrikken i Antons sang. Og man må så sandelig sige, at hans videoer får givet ham mange penge. Han har jo lige fået råd til at købe Movie Maker. Mens alle de bare blærer sig med deres vilde redigeringsprogrammer, så sidder Anton bare der. But can you do that? Hvis I har været over på hans gode vens Alberts kanal, fuld forståelse for, hvis I ikke har, så har han lavet en video om, at man skal holde sig fra at ryge. Men så snart Anton tager en cigaret i munden. Hvad får du ellers fritiden til at gå med Anton? Altså, jeg har godt nok kun én, fordi artig dreng og Jesus og alt det der. Men vil du virkelig stjæle det her? Det er fandme nasty. Hvorfor er du så med en Christian? Desperat. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, den gav godt grin. Og hvis den gjorde, så kan I vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Hvor I kan følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Der vil også være et link til min kærestes nye video, som I meget gerne må gå ind og tjekke ud og like. Og I må også gerne abonnere på hende. Jeg skal nok lade mig lyde som en sellout. Sorry. Men i hvert fald tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Jeg ved godt, at der ikke kom nogen video her sidste mandag. Forgot I turned the camera on. Shit!